Hvad så derude? Kan I huske dengang, at jeg viste jer en hemmelig kælder? Hvad nu, hvis jeg siger til jer, jeg har fundet et hemmeligt rum til? Jeg har et hemmeligt rum til i det her hus, og jeg skal nu ind til min kammerat Jakob. Han sidder inde i stuen, og skal faktisk fortælle ham, at vi har et hemmeligt rum til, vi skal lave. Han var med til at bygge den hemmelige kælder, som I var sygt glade for jeg kan se, der er kommet over 200.000 visninger på den. Så nu har jeg et nyt hemmeligt rum, og det skal vi også have lavet i dag. Så følg med! Nu skal vi ind til Jakob og fortælle ham, at han skal være med til at indrette et hemmeligt rum. Oh! Jakob? Kan du huske dengang, at vi lavede den hemmelige kælder? Ja. Ja. Hvad nu, hvis jeg fortæller dig, at jeg har et hemmeligt rum til? Ja, du er fuld af løgn. Det er jeg nemlig ikke. Hvad? Ja! For jeg har faktisk et hemmeligt rum til. Du vil ikke blive ved. Jo, det kan jeg nemlig. Jeg er mesteren, og jeg kan blive ved, når jeg skal. Så Jakob, på med overtøjet! Vi skal bygge et nyt hemmeligt rum! Nu er vi ude i min garage nemlig. Ja. Og der er noget, jeg bliver nødt til at vise dig, det der rum der. Fordi, kan du huske det der Dannebrog, som bare har hængt der? Ja, hvad er der med det? Ja, lige præcis. Hvad er der med det? Nu tænder jeg lige lommelygt. Hvad er der lige præcis med det? Det har jeg heller ikke. Altså sådan. Nå jamen, Dannebrog, det er da fair, at man har Dannebrog hængende i et gammelt hus. Hvor der er gamle ting. Er du okay? Slå lige hovedet i min stund. Det kunne godt være, det var dig, der skulle have lommelygten. Ja, ja. Men prøv at se. Vi har jo Dannebrog der. Så prøv at se. Der er en dør. Ja, præcis. Okay. Ja. Er det ikke crazy? Der er et rum. Ærligt, skal vi ikke lave det her om? Åh, oh, det gør vi. Det gør vi. Så vores plan i dag, det er, at det her rum, det skal blive vores rigtige mandehule. Vi bygger vores hemmelige mandehule. Woohoo! Og meget ego. Nu har vi fået båret alt det her op, og det skal sættes op. Og heldigvis så kan vi køre en timelapse på det, så får vi det her mandehule, hemmelige rum om at køre. Vi bliver lige nødt til at rykke over på min telefon her, fordi at her er så sindssygt koldt, at ja. Det er koldt. Det er meget koldt. Og vi har ikke fået sat nogen radiator op endnu, og der er lidt flere, faktisk flere problemer, end vi lige havde regnet med, at der vil ske. Så nu vil vi sætte det her op, og når vi har fået sat det her op, så håber vi på, at kameraet kan få noget liv igen. Og så viser vi, hvad vi har lavet, og ja, så laver vi lidt mere. Vi skal også have gjort rent, men det tager vi til den tid. Ja! Nu har vi fået sat gamingstationen op. Det er blevet meget godt. Ja, okay. Og vi har fået sat det her op. Men vi havde lige en kedelig ting, fordi vi er lige blevet nødt til at sætte det her op, fordi det her skete. Vi har så fået sat riksen op her og gjort klar til tattoo-ting. Så ja, så. Hvad siger du? Jeg har tæt. Au, for satan. Jeg skammer sgu lige på det der beslag der. Ah, det skulle du lade være med. Ja. Ah, min telefon går også lukket. Au, for helvede. Der er sne på trappen. Jamen, det er sgu da heller ikke normalt, der er sne indenfor. Nej, det ved jeg godt. Det var sygt glat.
det gør mere og mere nas på min hånd. Det er faktisk virkelig noget møg, fordi Jakob er i gang med at varme bilen op. Jeg glæder jo. Prøv at se, der ligger bare sne, og nu tænkte jeg, det er fuldstændig smadret. Men der lå sne, og jeg glæd. Åh, det er irriterende. Nu kører vi ind til skadestolen lige for at tjekke, om der er et eller andet, fordi... Prøv at se, min hånd har hudafskrabninger, mine fingre har, og jeg synes virkelig, den sådan... Det er håndledet. Jeg føler, det knager lidt. Så vi tager i hvert fald lige hurtigt ind og får det tjekket. Men før at vi tager nogle steder, så vil jeg lige vise jer igen, hvad vi har lavet. Og fordi at vi vil gerne have jeres input, så I er en del af at lave det her manderum. Så som I kan se her, der har vi gaming setupet. Men vi mangler nogle ting på hylderne. Hvad burde vi smide på de her hylder her? Det må I meget gerne lige skrive om. Vi har fået TV op, og vi har fået en Bluetooth speaker op, og selvfølgelig noget slik, fordi vi kan ikke klare os uden slik. Der mangler også lidt der. Vi mangler jo selvfølgelig en spilkonsol. Det er smart. Hvis I synes, vi skal have en spilkonsol op, i stedet for en DVD-afspiller og en Chromecast, så er det, I skal skrive ned i kommentaren. Skal jeg vaske gulvet? Det er møgbeskidt. Skal der ikke også være et tæppe eller sådan noget? Det kunne godt være en måde at opdele den her lille stueting her, vi er i gang med her. Vi skal også have fundet nogle stole til det her bord. Det er sådan et bord, hvor vi kan spille enten lidt poker for sjov, eller et kortspil eller sådan noget, så drengene og jeg kan hygge. Og herover det er vores lille tattoo-rum. Sådan et sted, der skal vi have renset det her skab ned. Vi skal have sat op, og vi skal have... Altså, der skal virkelig arbejdes meget. Der må også godt være et eller andet på væggene, skal der ikke det? Eller skal vi holde det neutralt? Det kan godt være, at det måske er dumt at smide noget på væggene. Der er lidt ekko, men hvis man smider noget på væggene, der er hvide, så bliver det mørkere og lidt mere indlukket. Det kan jo måske godt være lidt dumt. Skriv lige, hjælp mig hellere end gerne. Hjælp, hjælp, hjælp. Hvad mangler jeg? Jeg vil gå ned til Jakob og sætte noget i den bil der. Og det her, det gør sygt mæssigt. Del 2, der skal vi have sat en radiator herop, og vi skal have nogle af de ting, I skriver. Det kunne også være ret fedt. Vi skal have lavet Danmarks fedeste mandehule på meget få kvadratmeter. I hvert fald tusind tak, fordi I har set med så langt. Jeg glæder mig sygt meget til at blive færdig med det her rum, og vise jer det virkelig fede resultat af vores hemmelige mandehule. Ja tak! Så der er ikke andet end at sige, vi ses! Au, for pokker. Stor dreng, sat af af mor. Ja, nu så grisen er blevet stor. Kigger rundt, alt er godt. Oh nej, vent, er det en kop? Det er en kop, når der er låg på. Det er den type, man kan rive op og slut på. Kold væske rammer tungen. Er det min mors bøt, jeg har fået i munden?